Velkommen til Ars Jack. I dag så skal vi lave nogle rigtig taberstunts. Men vi har Ars Jack som nogle forbilleder, vil jeg kalde dem. Og jeg står her med min ven Jodes, og jeg er NK, så det er fint. I dag så skal vi lave nogle stunts, og det bliver rigtig spændende at se. Så det får vi at se, hvad det bliver. Jack. Jack. Jack, hvad er det? Det er højere. Jack. Vi stopper her. Det var nede i knækkeren. Vi stopper her, siger jeg. Stopper her, okay? Det er hans mobil. Skal vi lade hans mobil i luften? Okay, vi stopper ved her. Jeg synes, at vi har noget rigtig ærst, Jack. Så jeg vil nu, at vi kan den der lille... Det er lidt luft i her nu. Jack. Det er med samlet hænder. Det er med samlet hænder. Stop her. Det er Jack. Sådan det. Så skal Jonas, han skal lave en rigtig ordentlig sø stunt. Så her kommer det. Jack. Velkommen til Jack endnu en gang, hvor vi skal se en kåre ud af et bjerg. Det er kæmpe højt. Det er 100 meter høj bjerg. Jack. Jack. Nu må vi se NK i brændeller og kaktusser på en gang. Jack. Det er ikke brændeller, men det er bjørneklør. Du kan dø af bjørneklør, NK. Det er hvide bjørneklør. Du kan dø af bjørneklør, NK. Har du vorm i røven? Hvad har du tænkt mig til? Hvad siger du? Stop her! Hvad siger du? Stop her! Jack! Stop her! Jack! Stop her! Hvad siger du? Stop og sælg det kamera! Kan vi se, at Jodas laver rigtig performance stunt? Han skal løbe ind i denne ufattelige onde... I dette ufattelige onde skilt. Og han vil lave sit sindssygste stunt nogensinde. Jack! Løb, Jodas! Det må gøre ondt, det der! Det var alt for Jack i år! Vi ses næste år!